første musiker, du skal møde, har lavet noget så drastisk som et sceneskift. Han slog op med den hårde rock og bekendte sig i stedet til det elektroniske, fordi han synes, han var gået musikalsk i stå. I starten af 90'erne er det forvrængende guitar og roterende hovedbevægelser, der fylder Sofus Forsbergs liv. Han er guitarist i det aarhusianske band Impotators, et band, der fusionerer heavy metal og funk. Vores koncerter var langt hårde, det var en god fest, og det var stage diving, og det var crowdsurfing, og det var smadret gear, og det var besvimelse af synkor, og det var, det var gang i den altså. Ti år senere har han skiftet gitaren ud med en computer og er, musikalsk set, langt fra den scene, han startede ud i. I dag der laver jeg elektronika, som er rimelig blødt og melankolsk. Jeg skiftede scene, fordi at Impotators gik i opløsning, og jeg brækkede hånden og købte en computer. Altså, det var naturligt. Den måde, at jeg laver min musik på nu, der sidder jeg jo alene. Jeg sidder jo nat efter nat, altså helt alene, og prøver at forsvinde ind i det univers der, som min nummer nu begynder at lave for mig. En lyd kan man jo lave af mange ting. Altså en lyd er en lyd, og det er jo netop det, at man kan gå ned og sample nogle ting alle mulige steder, på havnen, i skoven, i køkkenet. Altså, der er mange muligheder. Og dem kan man så tage de samples, og du kan klippe dem i bitte små stykker og begynde at lave rytmiske strukturer af det. Eller du kan pitche det helt ned, så det bliver bare sådan helt dybt og langt. Eller du kan strække det ud, stretch det ud, eller trække det sammen. Nogle gange så skærer jeg jo tingene ud, sådan så det bare bliver et klik. Altså det kan være en gren, der knækker, så pitcher den helt op, og så bliver det bare et klik. Og så vil jeg sige, du kunne lige så godt lave et klik med din computer, altså bare et eller andet genereret i computeren, men det er bare... Det har bare en anden lyd, det har bare en anden sound, det har bare en anden stemning. Der er jo stor forskel på de to scener. Da jeg spillede rock, der var publikum helt vilde og gik amok og smadrede alle vores ting og headbangede deres hoveder ind i monitorerne. Og nu der sidder de chiller og snakker og drikker øl og hygger sig. Når jeg står og spiller nu, altså elektronisk, så er det mere overordnet, om jeg ligesom får lavet et godt flow imellem numrene og sådan nogle ting. At ligesom det mere langstrakte flow, der er i sættet, kan man sige. Hvor da jeg spillede Impotators, altså så er det nummer. Altså, og så spiller man det, og så tænker man ikke frem eller tilbage eller noget som helst. Så er du lige nu og her nu. Og det er jo den frihed, du har så som elektronisk musiker, det er, at du kan dreje dit sæt hen i en helt anden retning. I forhold til dem, der spillede før, og dem, der skal spille efter, om du spiller kl. 12 om aftenen, eller om du spiller kl. 3 om eftermiddagen. Det er jo en fed frihed. Jeg kan godt synes, det er kedeligt at spille live nogle gange med elektronisk musik, men det er jo så bare mig, der skal... Så må jeg gøre noget. Så må jeg eksperimentere med at finde en form, som jeg kan få det sjovt med. Altså tit med laptopmusikere, så jeg sidder og håber, Hvis jeg sidder en kunstner, der står og spiller, og det simpelthen bliver for kedeligt, så håber jeg nærmest, at deres computer den går ned, sådan så at man i det mindste kan få en reaktion fra dem, så man kan se, at der er et menneske bag.
for mig er det ikke vigtigt at være på en bestemt musikal, altså scene. Det er ikke vigtigt for mig at have en kasket på, hvor der står elektronika, altså eller heavy metal. Altså det er ikke vigtigt. Det er musikken, der er det vigtige, og den er for mig er den altfavnende, kan man sige. Altså jeg kan godt lide at opdage nye ting. Jeg er nysgerrig. Og det, jeg synes, dengang jeg spillede hjemme på Teaters, der var det klart inden for den scene, at det bevægede sig fremad. Fordi man prøvede at fusionere nogle forskellige genrer. Nu der er det klart inden for den elektroniske verden, fordi at der kommer så meget ny software, der kommer så meget ny teknologi, som kan tages i brug. Der er bare en nysgerrighed på hele scenen omkring at lave noget nyt. Og det synes jeg, det er en energi, som jeg kan bruge til noget.